Første bur i de blå hjørner. Så godt imod, Ejner Bagby! Så bliver der sagt catchweight igen, og det er altså 73 kilo. Og vi har Ejner Bagby, som kommer ind her. Det var ham, vi så tidligere i aften være i ringhjørnet for sin... For sin holdkammerat er sat til mor som mand. Ja. Og nu er det altså bytte roller, og så er det altså Ejner Bagby, der skal ind og kæmpe, og til mor, der står i ringhjørnet som coach. Og ja, jeg kender ikke super meget til Ejner Bagby, andet end han er fra Norge, og han er fra Kraft Performance Center. Han kommer med en rekordliste, der hedder 1-3, og jeg har ikke rigtig noget at få snakket med ham, men han ser klar ud, og er i buret lige med øjeblik. Ja, han kommer altså fra skien i Norge. Jeg skal lige tjekkes her, selvfølgelig, ligesom alle andre skal. En lille ting, man måske kan nævne her, inden vi også får kaldt den næste kæmper op, det er, at Ejner Bagby tidligere har mødt Simon Seiler, da de var amatører tilbage i 2015. Ja. Hvor Simon altså tog sejren, så hvis vi sådan kigger med landskampsøjne, så, så har danskerne altså en sejr i forvejen mod Ejner her. Og ham, der så skal forsøge at besejre Ejner Bagby, han kommer mod buret her. Ja. Rick Gangier, netop her fra Great Danes Fight Club i Odense, og dermed altså holdkammerat med Simon Seiler, som vi lige har set vinde. Og det er altså en aktiv herre, som vi allerede har set kæmpe to gange i år. Og på de to kampe, der har han 1-1. Han tabte desværre den første kamp i Helsingør. Og så vendte han hurtigt det resultat til en sejr for ikke mindre end lidt over en måned siden i Roskilde til MMA. Der er Roskilde. Rigs rekordliste er 2-1, og går helt sikkert efter at tage den tredje sejr i aften. Og så får han også lov til at steppe op i buret her. Så har vi altså aftens main event. De to sidste kæmper på kortet, ja, i buret. Og hvis vi skal kigge lidt på det igen med danske briller, så hæpper vi selvfølgelig på Rigs Gandia i rødt ringhjørne. Ja, normalt siger man jo, at kommentatorer, de skal være neutrale, men ja, når vi har en dansker mod en udlænding, så holder vi selvfølgelig med danskere. Ja, det synes jeg godt, vi kan til os at sige, at vi gør. Og det er altså Rick Gangier her i billedet. Fight fans i alle aldre! Det er aftens main event, så let's get this fight started! Ja, lige præcis. Vi har altså præsenteret Rick Gangier. Ja, det skulle jeg hjemme bag fordelen, og som jeg sagde før, så synes jeg, det er lidt ærgerligt i buret, fordi havde vi ikke haft Ejner Bagby i buret nu, så havde vi altså ikke haft nogen kamp. Så en anden gang, så håber jeg lidt, at tilskuerne måske vil være glade for, at vi har mulighed for, ja, at vise den. Ja, jeg synes, det er fair nok, at de lige viser, om han er på udebane. Ja, vi skal i gang. 3x5 minutter, hvis kampen går fuld distance. Hårdt spark her. God bevægelse for Rick Gandia til at starte med. Godt set op af Lukic her for Ejner. Og der bliver altså skud for Rick Gandia, der tager Ejner Bagby ned. Og han har godt fat i ham her, Rick Gangier. Men igen, Ejner Bagby gør godt for at prøve at komme op og stå igen og bruge buret. Ja. Rick har et godt greb på hans ene arm. Han har lidt låsten. Nu skal han passe på, han ikke går ind over, men han holder sig stående. Og han fat i benet på ham. Ja, det er altså flot kontrol af Rick Gangier her. Han virker stærk her i får samlet sine hænder under for han altså løfter ham op og tager ham med. Flot nødtagning. Pænt dobbeltlæg for Klinsen, og så er han altså i topkontrol. Ui. Og et godt slag der. Kan han passe men på sig altså selv? Ejner Bagby, som Ejner også holder sig godt aktiv på bunden, men stadigvæk bliver ved med at passe på, at Rick ikke får lov til at åbne op med de her slag indover. Og så skal Rick altså komme ud af den der arm triangle.
Skal han passe på hovedet, passerer til sidekontrol. Nu ser han holde topkontrol. Flot arbejde af Rik her. Der er altså mulighed for at give albuer nu her for sidekontrolen. Det er der faktisk, ja. Så hvis han kan holde den kontrol der, måske isolerer han Reiners venstre arm, så er der altså mulighed for at give nogle massive albuer fra toppen og knæ til kroppen her på gulvet, som også er tilladt nu for professionelle. Lad os se, hvad han har i idéer her, Rik. Så er det altså igen at få den her position, man gerne vil have før, og nu får Ejner vendt sig lidt ud af det. Men Rik holder kontrollen op på toppen. Og lidt. Ja, det er stadigvæk flot kontrol, Rik han holder på toppen. Men han skal stadig lige passe på sin arm, han prøver lidt at fange sådan i en reverse kimura for bunden der. Ja, det er altså der, som vi snakker om, der er mulighed for albuer. Du kan se der igen, der fanger han altså armen. Der er altså et, ja, så er der mulighed en her. Amerikanerforsøg der, hvor han har dobbeltkontrol på Ritz' ene arm. Og så skal han altså trække sin arm ud igen for ikke at blive fanget i det submissionforsøg der. Prøv at rulle rundt her, Ejner. Ejner har stadig god kontrol. Nu får han altså fat i singlen og mulighed for at løse den her. Nu skal Rik måske arbejde lidt mere på at spole og komme ud i stedet for inde på bunden. Flotte albuer, men nu kommer Ejner altså op, men det er altså nogle gode albuer, han får smidt ind her, Rik. Og hvis han kan blive ved med at holde kontrollen, så er han altså i en god position der. Flotte albuer, han bliver ved med at give. Og bliver ved med at holde Kimura på søde der. Kæmpe Ejner her. Ja, det må man sige. Der var en mulighed for en lille reversal for Ejner Bergby, men han kommer altså ikke op og Rik formår at holde kontrollen på toppen. Ja, altså pas på. Forbi benet, hvis han kommer forbi benet der, så sætter slagen over. Kort lille albu igen, to en kort lille albu der. Og de er altså sætte ud af meget, men de gør altså utrolig meget skade, fordi det er et tyndt stykke knogle, der bliver ramt på der. Og fra kort afstand, et hurtigt sweep, så kan det altså mærkes. Så han passer på opkigget. Og det er altså også tilladt, at man må sparke fra bunden af og op på modstanderen. Og det kan altså også godt være noget, man skal hele tiden være opmærksom på, når man træder ind imellem benene på sin modstander og ligger på ryggen. Så er der altså ikke mulighed for bare at tage hænderne ned og kravle derned. Så ser Ejner her, der nu ligesom holder rigt på afstand ved at lige de her sparke. Jeg tror også, at det han bliver rejst op nu her. Ja, dommeren træder imellem, og så er vi altså op og stå med begge kæmper igen. Ja. Flot knæer Ejner Bergby. Jeg kunne ikke lige se, om det ramte, men Rik skyder i hvert fald ind på en dobbeltæg igen, og har lukket hænderne på under ballerne, og får taget med endnu en gang. En hård første omgang, hvor de virkelig har brugt nogle kræfter, begge fighter, der så altså 20 sekunder synes, tilbage. At til trods for, at Ejner ligger på bunden, så han er altså utrolig aktiv, både med spark og med de her hele spark til hoften, som ikke er super rare at få, men heller ikke nogen, der gør super meget skade, men er stadigvæk en aktiv bevægelse for bunden og nogle submission-forsøg. Ja. Så jeg vil stadigvæk våge at påstå, at den er pointmæssigt, at det er Rik, der tager den, men den er altså tæt. Ja. Og han skal altså gøre lidt mere skade på toppen, når han har den kontrol, han har. Shelly her, hvor han flyver ind på ham. Det kan du se der, hvor han får samlet hænderne under ballerne. Det gør, at han kan løfte Ejner op, og så tager ham direkte ned på gulvet. Ja. Fordi han får løftet ham ud og får baseret benene her til sidekontrollen. Han virker til at have lidt overskud, når vi lige ser ham her i ringhjørnet, Rik Gandia. Ja, for pokker. Mens vi kigger på de her slowbilleder her, så har vi altså to fighter, der tager pausen noget forskelligt. Norske Ejner Bergby, han sidder altså ned i sit hjørne og får lidt massage, og Rik Gandia, han står altså op og virker nærmest upåvirket, at han lige har bokset 5 minutter. Ja. Så er vi klar til anden omgang. Kamplederen beder coachnummer forlade buret. Ringen fri nu, og så gør vi altså klar til anden omgang. Og han er altså siddet nede i pausen her. Han virker altså mere træt, end Rik gjorde. Ja, det gør han. Lad os se, om det er tilfældet. Jeg kan se en antydet en lille smule på Ejners næse, at den er blevet ramt af nogle af de albuer der. Og det kan altså godt være noget, der påvirker en lille smule i forhold til vejrtrækning. At man ikke kan ordentligt trække vejret ned på næsen længere.
Men Ritz starter ud igen med at skyde ind på en dobbeltlæg og får nedtagning her. Der, og lander i sidekontor med det samme, og det er altså en god kontrol, han har nu på toppen. Og så har han også og ved at få et altså godt greb her. En nord-syd-show, hvis han kan få sit eget hoved ud og måske slippe armen. Så er der altså et mulighed for et submission på, på et choke på, på nord-syd her. Han er i hvert fald hårdt fat her. Det er ikke gang her. Og så er det spørgsmål. Og dommeren spørger lige til, om Ejner er ok, og han giver tegn med tommelfingeren. Der er altså ikke noget, nej, der er far endnu. Men, men mange af de her submissions, de kommer altså også snigende helt stille og roligt. Ja, så hvis han kan holde, hvis han kan holde den der kontrol, så er han nu han ude af den. Det er altså stærk kæmpet af norske Ejner Bergby. Det må man sige, ja. Til. Han ved godt, hvad han laver, selvom han er i, hvad kan man sige, den dårlige position af de to kæmper, der er i gang lige nu. Får han altså også lige nogle knæ ind i siden her, Rik. Og lidt albu også. Ja. Og bliver så bliver altså der råbt, at han skal flade noget mere ud. Ja, hvad menes der med det? Og det er, fordi han skal lægge sit, sin, hvad kan man sige, armhule ned over halsen på, på egen, og sådan, så han har mulighed for at lave den her arm triangle, eller hvad hedder det, nord-syd choke, som så han ligesom kan lukke rundt om hovedet, ikke? Men altså, han laver altså nogle fine, små, korte albuer her fra sidekontrollen. Og bliver ved med at lægge pres og et godt knæ til kroppen her også. Det kommer igen nu, det jeg ser. Ja. Man kan næsten allerede se det, inden det kommer. Og igen en lille albu. Men altså, der er lang vej igen og bare ligge der. Nu skal han altså passe på triangle. Ejner Bergby får altså lukke en god triangle her. Og det var altså... Den sidder tight, den der. Den er altså også godt fat i armen. Rik kæmper godt ud af den. Kommer han ud af den her. Han skal have hovedet ud og have armen med ud også. Jeg tror ikke, den er der længere. Nej. Det virker til, at han kommer ud. Flot forsvar af Rik, men altså også super flot set op af Ejner Bergby. Det var altså et close call, det der. Han kom godt ud af den. Det var det. Så hurtigt kan det altså gå i MMA. Fra at være hårdt presset, så har man lige pludselig modstanderen i store vanskeligheder et splitsekund efter. Men ja, han indkasserer altså bare stadigvæk lidt for meget, Ejner Bergby, synes jeg. Det må man sige ja til. Men det er også det, som vi har snakket om, og som vi også har kigget på tidligere aften, det er det her med, du kan altså ikke bare ligge og holde positionen og ligge og slappe af, fordi lige pludselig, så kommer det der switch, der gør, at submission kommer, ikke? Og man kan også se nu, han går igen på den her amerikaner for bunden, som han har forsøgt på gang tidligere i kampen. Og det er altså igen, man skal hele tiden være klar på, at der kommer altså nogle positioner og nogle greb, som man skal forsvare og angribe med, og ikke give modstanderen muligheden for at tage de greb. Ja. Han bliver ramt en del her, Ejner Bergby af højeren fra Rik Gangier. Ja, nu går han lidt efter en single leg, og Rik forsvarer den godt og bowler rundt til ryggen, og kommer igen i en side control position på toppen. Med godt og vel halvandet minut tilbage af anden omgang. Har han virkelig kræfterne til at gå siden ud, Ejner Bergby, der altså yderligere 5 minutter efter den her omgang? Ja, det koster altså nogle kræfter at ligge der og tage imod og hele tiden på at angribe og forsvare. Men jeg synes, han bliver sgu ved med at kæmpe godt for det. Ja, det er noget af et fighterhjert. Og igen kommer han fri. Og så er der nye positioner. Så der er altså godt og vel et minut tilbage i anden omgang, og det er stadig Victor Gear, vi har på toppen, der lige nu spoiler ud på Ejner Bergby, som selvfølgelig prøver at se, om han kan forvente den her position fra bund til top. Og nu skal Rik altså passe på, at han ikke ender med at blive taget ned, fordi han ikke spoiler sin ben ud. Men det lader til, at de slag de gør mere skade, end at han formår at kunne blive ved med at presse fremad. Så er der godt og vel 30 sekunder tilbage. Han ligger altså med et godt pres på toppen her, men Ejner bliver ved med at prøve at forsvare og komme op. Så er vi altså tilbage igen i positionen. Han er godt nok helt i sidekontrol igen, men han ligger altså stadigvæk godt på toppen, og der kommer han tilbage til sidekontrol. Og det betyder altså, at han har passeret benene med 10 sekunder tilbage en anden gang. Knæ ind i ryggen her. Og så lyder hornet der. For anden omgang. Ja, det var igen en runde, som jeg helt klart synes hedder Richard Gear, men jeg synes altså også, at vi ser en Ejner Bergby, som forsøger hele tiden at sætte en eller anden form for submission op, eller komme ud af sin
positioner, og det er altså med til at gøre den her kamp stadigvæk noget underholdende. Selvom at der ser vi det her, den her triangle, den var altså tight, den der. Ja. Men han får sat sit knæ ind bagved Ridland Vier, og det gør altså, han får mulighed for at skabe en lille smule afstand. Og armen er altså også helt strukket, ja. Men formår altså stadig at komme ud og forvente og sætte sig på toppen. Der gør, at han kan få drejet sin arm ud, og på den måde komme ud på toppen i sidste ende. Så godt at arbejde også af Rik her, hvor han var under pres. Det må man sige ja til, også her igen i det her amerikanerforsøg og single-leg-forsøget her, hvor han ruller til ryggen. Han formår altså at scramble sig ud af de positioner, han ender i, og blive ved med at holde en dominant topkontrol, som lige nu gør, han i hvert fald foran 2-0 på runderne i min optik. Det er altså tredje og sidste omgang, og det er altså 5 minutter mere, de skal ud over. De sidste 5 minutter i aften skal vi til. Ja, og, desværre, men mere MMA-gala kan vi godt afsløres i november 26. fra Glostrup. Nå, nu holder vi fokus her. Tredje og sidste omgang i gang. Lidt mere afvendende nu. Det kan godt være, han... Vi vil lige prøve at se, hvad der kommer ind, han skyder ind. Om det skaber en åbning til et eller andet, men... Ja, der bliver også råbt fra hans ja, træner. Ja, jeg tror, de har snart lidt om, at han skal prøve at sætte en nedtænkning op måske. Eller også så er det et spørgsmål om, at det er noget teknik, de er gået og arbejde på derhjemme. De gerne vil prøve at køre med. Der kom det her knæ fra Ejner Bergby igen, da Rich skyder, men det ser ikke ud til at gøre nogen synlig skade. Igen får han taget den her dobbeltlæg, hvor han får lukket hænderne under ballerne, altså får løftet Ejner Bergby ud for buret og får taget ham til gulvet. Så er det altså igen Rik Ganki, der er ovenpå her. Ja, og det vigtigste lige nu, det er jo, som vi har snakket om tidligere, at Rik skal holde sig aktiv på toppen. Lad være med at... Og sat til butikken nu, han er foran på point, og så skal han passe på de submission-forsøg, Ejner Bergby forsøger at sætte op på bunden. Hvis han kan blive ved med at holde kontrol, gør skade hele tiden med aktiv med hænderne, en albu, et slag, og så blive ved med at undgå at blive fanget i et eller andet, så er sejren altså i hus om 3 minutter og 25 sekunder. Så lad os se, om han kan holde det, Rik. Er han virkelig på vej til at slippe ud af det her greb igen? Ejner Bergby. Ja, han bliver i hvert fald lige med at være aktiv på bunden og hele tiden prøver. Han snor sig som en ål, vil jeg næsten det sige. Altså. Det og bliver ved med at være aktiv og bliver ved med at prøve at angribe hans arme. Og ligesom man tror, han er fanget i et lås, så vrister han sig fri på en eller anden mystisk måde, Ejner Bergby. Ja, der ser vi altså, at Rik, han tager sin ene hånd og holder ind over næse og hovedet på Ejner. Det er... Et lidt synligt træk, man godt kan bruge lidt for at frustrere den anden lidt på bunden og lukke for muligheden for at trække vejret af hovedet. Ja, igen, der kunne vi lige se det. Og det giver altså muligheden for at frustrere sin modstander en lille smule, og en tillæg til Nick, så længe han holder hånden åben og holder den over ansigtet, så er der ikke noget ulovligt, det han gør der. Personligt vil jeg måske gerne se Rik kravle videre til en half guard i stedet for at blive siddende der i garden, hvor han er mere åben for både armbar og triangle, så vil han sidde måske lidt stærkere på toppen ved at kravle ud og sætte sig i half guard og lidt tungt på hoften, som vi også tidligere i aften så Mark Damsted gøre på Esben Lyschau. Yes. Ui. Højre der tæt på... Ja, der var også mulighed for et lille sweep der, hvor Ejner kunne have lavet en reversal og kom på toppen. Men altså, Rik, han reagerer ret hurtigt på de ting, Ejner kommer med, og forsvarer dem også rigtig flot. Ja, bruger en del albuer her også, Ejner. Så har vi altså godt og vel 1 minut og 40 tilbage, før vi kan kåre en vinder. Og som det ser ud nu, så tror jeg altså, vi får en dansk sejr til Rik Gandia, hvis det fortsætter, som det er lige nu. Han kæmper i hvert fald med alt det, han har, Ejner Bergby, men ja, vi må se, om det er nok. Jeg tror heller ikke. Som vi kan høre lidt, bliver kaldt ind, at han skal arbejde, og det er jo igen det her det med... Det tror jeg også, at kamplederen sagde til ham. Ja, der skal gøres noget. Man kan ikke bare ligge og holde, for så bliver vi altså rejst op lige om et øjeblik. Jeg tror også, at kamplederen har givet de instrukser til Rik Gandia. Han bliver nødt til at være aktiv.
Så har vi det sidste minut tilbage af tredje og sidste omgang i den her main event i aften. God højre der. Så åbner han en lille smule op. Og det er altså det, der skal til for at blive ved med at bare blive i den her position og hive pointsejren hjem. Så han bliver fået et lille greb, Rik Ganki, jeg tror jeg. Men han snor sig som en ål, som jeg siger. Norskajn og Bergby. Ja, han har i hvert fald forsvaret alt det rigtige, der er kommet med i aften, og ligeledes den anden vej. Og så er det altså de her positioner, hvor Rik har været på toppen med stort set næsten alle 3x5 minutter, som vi har set indtil videre. Og det gør altså, at vi har små 5 sekunder, så har vi altså en sejr til Rik Ganki, hvis jeg spår det her helt korrekt. Ja. Det er der vist ingen tvivl om, at, nej, det bør der ikke være, at vi får en dansk sejr. Sidste sekunder løber uret, og det er lød hornet også. Jeg tror også, at vi har en dansk vinder her, Rik Ganki. Det er jeg overbevist om, at vi har, og nu skal vi selvfølgelig lige have dommersætterne hentet ind, og så får vi Poul Rosenburg, der kalder en vinder. Jeg ser en Rik Ganki, der ikke ser helt tilfreds ud, men Monique, han stadigvæk er glad for den præstation, han lavede i aften. Vi får ham jo nok hernede lige om et øjeblik, når vi har fundet en vinder, og Monique, det bliver Rik Ganki, som vi har spået, der tager sejren lige om et øjeblik. Jeg sætter i hvert fald lidt flueben ud fra mig i mine papirer nu. Ja, så tror jeg, hvis jeg så ikke får ret i det, så vil jeg blive overrasket. Vi ser lige lidt sekvenser her, som vi skal jo lige have det afgjort, eller have det udråbt op for ringen, når det kommer nu. Hvor runder skal vi udråbe den vinder af denne kamp? Ja, så får vi på afgørelsen på Poul Rosenburg. Vinderen med samtlige dommerstemmer. I det røde hjørne, Rik! Som forventet, Rik Ganki, men jeg synes altså, vi ser en Rik, der ikke ser helt tilfreds ud. Og lad os høre, hvad han har at sige til os, når han kommer hernede i kommentatorboksen lige om et øjeblik. Jeg synes stadigvæk, at vi så en masse positivt og en masse dominans for Rik. Men jeg kan måske også godt have en lille formodning om, at han gerne vil afslutte den her kamp. Og det er derfor, at han ikke ser super glad ud. Men lad os høre, hvad han har at sige. Han kommer ned i et øjeblik. Vi venter på at få mere hen, og det får vi lige straks her. Så har vi altså Rik Ganki i kommentatorboksen. Kan du høre os, Rik? Ja, det går igennem. Ja. Det, vi prøver. Rik, tillykke med sejren. Tak. Så sidder vi her igen. Ja. Og det blev en pointsejr den her gang. Jeg er skuffet. Er du skuffet? Ja, jeg er skuffet. Ja, du må lige forklare os, hvorfor du er skuffet over det. Ja. Fordi jeg har lidt høje forventninger til mig selv. Jeg var lidt sikker på, at jeg kunne afslutte om, som jeg også skrev til dig. Jeg var sikker på det i min forberedelse. Han var sgu sej. Hvad kom bag på dig i løbet af kampen? Hvad kunne han, som du ikke havde regnet med? Jeg tror, jeg skal være mere aktiv. Med noget